Velkommen til skolebestyrelsens beretning for året, der er gået. Beretningen tager sit udspring før starten af skoleåret 10-11 med valg af ny bestyrelse, som med stor interesse for forældrene bliver kampvalgt, hvilket ikke er normalt. Valget faldt på 5 nye forældre og med 2 med erfaring fra tidligere perioder. Skolebestyrelsen er nu velkonsolideret. Vi har været på kursus omkring skolebestyrelsesarbejdet, som gav indblik i regler, kompetencer og krav. Med en kombination af nye og gamle medlemmer er der skabt en dynamisk, innovativ gruppe, hvor alle er med til at sætte dagsordenen. Skolebestyrelsen er forpligtet til at fastsætte en række principper, mens vi har ret til at sætte en række andre principper. Principperne har stor indflydelse på skolen. Vi arbejder løbende med at holde principperne tidsvarende, samtidig med at vi evaluerer og indfører nye. Vigtigste ændringer er princippet for undervisningens organisering, der beskriver dagstruktur for indskolingen og mellemtrinnet, emnebånd, basistemaer og det helt unikke skemastruktur i udskolingen, der er det seneste nye princip. Princippet for lejrskole og hyttetur er nu ændret og giver mulighed for hyttetur både på indskolingen, mellemtrinnet og udskolingen. Holsted Skole har en hjemmeside, der er platform for al information og kommunikation mellem skole, forældre og elever. Man kan sige, at på Holsted Skole der er gået over til den papirløse kommunikation. På hjemmesiden kan forældre og elever se beskeder, skemaer og meget andet fra skolen. Og som noget nyt, så kan informationerne også fås via smartphones. Skolebestyrelsens referater findes på hjemmesiden, og her kan alle følge med i dagsordenen, arbejdet og beslutningerne i skolebestyrelsen. Vi har i det forgangne år prioriteret, at alle klasselokalerne nu er udstyret med elektroniske tavler. De elektroniske hjælpemidler og materialer i undervisningen giver lærerne helt nye muligheder fremadrettet, hvilket sikrer, at Holsted Skole er en moderne skole, hvor elektroniske hjælpeværktøjer understøtter de pædagogiske principper. Skolen er nu fuldt udbygget, og i år har vi vores første afgangsklasser. Udearealerne står færdige med boldbaner, legeområder med et stort flot bålhus og udskolingens kyssegård. Vi er meget stolte over vores flotte skole, hvor det er muligt i et plan at gå fra vuggestue og helt op til 9. klasse. Hallen har stået sin prøve og lægger gulv til mange gode timer med motion og oplevelser for forældre og skolens elever og fritidsbrugere. Trivsel er i højsædet på Holsted Skole. Vi introducerede i starten af året en 60-raket bestående af foredrag, klasserådssamling og klassemøder. Foredragene bliver myggeindsamlet mere end 300 forældre og lærere om temaet mobbing, trivsel og forældreansvar. Peters sjove og inspirerende budskab om at passe på hinanden og ikke være bange for at gribe ind, gav stof til det videre arbejde. Foredraget var kick-off til bestyrelsens årlige klasserådssamling under emnet Den gode trivsel i klassen. Resultatet blev et idékatalog, hvor klasserådene nu kan hente inspiration til sociale og debatterende arrangementer, som kan være med til at styrke trivslen i og omkring klassen. God trivsel kræver stort forældreansvar og forældreengagement. Skolestrukturen i Næstved har været et stort emne og arbejdsområde for alle kommunens skolebestyrelser. Skolestrukturen vil betyde store ændringer på en del skoler og for mange elever, lærere og forældre. Holsted Skole er relativt uberørt af disse ændringer. For bestyrelsen har det været afgørende i høringssvarene, at kommunen valgte en økonomisk rationel løsning, som sikrer de blivende skoler et godt og økonomisk fundament. I samarbejde med skolens ledelse er det på trods af reducerede frihedsrammer lykkedes at få skabt en økonomisk ramme, der også til næste år tilgodeser den gode undervisning.
kvalitetsrapporten af skolens eksamen i relation til kommunens skolestrategi og skolens målsætninger, som i øvrigt er tilgængelig på skolens hjemmeside. Skolebestyrelsens rolle i denne proces, det er at sikre, at skolens ledelse løbende følger op på og implementerer eventuelle forbedringspunkter fra rapporten. Generelt så får Holsted Skole topkarakter. Skolen bliver blandt andet fremhævet som pædagogisk visionær og med ledelsesstil, der sætter teamsamarbejdet i fokus. Det stigende engagement på og omkring skolen er en vigtig byggesten for god trivsel og høj faglighed på skolen. Fortsæt med at støtte op om skolen og jeres børn. Det sikrer en god dagligdag. Tag ansvar for jeres børns udvikling og samarbejdet i klasserne, så vi på skolen kan holde fokus på fagligheden. Vi opfordrer jer alle til at møde op så tit I kan og involvere jer, så vi sammen kan skabe en endnu bedre skole. Vi ser frem til et endnu fantastisk år på Holsted Skole.